Eller har du været inde på ugeplaner, fordi der er kommet nogle opdateringer? Ja. Ja, men det skal du lige. Jamen, jeg fik at vide, efter kampen, at nu kan vi godt gå hjem og lægge på fodbold. Ja, det kan fodboldspilleren jo ikke. Jo, det kan jeg godt. Nej, det skal jeg ikke. Nu skal vi lige passe på, om vi ikke kommer hen til Miska. Julian, det var inden for det værelse, de havde ekstra tid i Spanien. Men det var det ikke så godt. Hvad var det, skat? Det var det godt vist. Det var altid det, du stod først op. Er det? Det var du stod først op kl. 9. Og vi var altså altid oppe kl. 7 eller sådan noget. Så de først op? Emily og jeg var altid oppe kl. 7. Ja, det vil jeg gerne tro. Ja, ej, det er Der er svømmeskud eller hvad? Men ved du hvad? Da Oliver han var 3 år, og Julian han var 7, der var vi i Spanien. I 3 uger på en campingplads. Julian og Jeff, de sov. Og Oliver, han stod op. Og spiste Inden hele campingpladsen stod op. Der sad Oliver og jeg kl. 7 om morgenen og spillede sortekær. Det gjorde vi næsten hver morgen i 3 uger. Som de eneste på hele campingpladsen. Og der er Dalle i snorksov. Det var faktisk meget hyggeligt. Det var bare sådan helt stille, vi havde det helt for os selv. Se, vi var helt stille, fordi vi var det eneste, der var oppe. Der var ikke engang trukket bøffer. Dennis high-tech står. Det var kæmpe stor, mand. Jeg stod. Så nu er vi altså også.